Arbejdet med relationsdannende og genoprettende praksis, det udspringer af genoprettende ret eller restorative justice. Restorative justice er en måde at se på konflikter på, hvor det er vigtigt at få bragt parterne sammen i et upartisk rum, hvor de hver især kan fortælle deres egen oplevelse af en konfliktsituation eller en skadende situation, og lytte til andre parters oplevelse af den samme situation, og sammen få mulighed for at finde veje videre, der giver mening for dem. Når man samler parterne på en genoprettende måde, så er det sådan, at alle parterne får mulighed for at udtale sig og får mulighed for at lytte til hinanden. Og det er uanset, om man er en, der har forvoldt skade, eller om man er en, der har oplevet sig påvirket af skaden. Det er uanset, om man er netværk til den, som skaden måske ikke er gået ud over, eller den, som har forvoldt skaden. En række lande er meget længere fremme med at bruge genoprettende praksis, end vi er i Danmark. Det gælder for eksempel Australien, New Zealand, Norge, Nordirland, en række stater i USA og en lang række europæiske lande. Der har man erfaringer med både at bruge det på retsområdet som supplement eller alternativ til det traditionelle straffesystem, og flere og flere steder har man også samlet erfaringer med at bruge det systematisk på skoleområdet. På retsområdet har flere grundige studier vist, at brugen af genoprettende praksis både kan mindske risikoen for gentagelseskriminalitet og samtidig kan give forurettede en oplevelse af at komme bedre videre efter den skadende hændelse, de har været udsat for. På skoleområdet har en række internationale erfaringer vist, at brugen af genoprettende praksis kan øge elevtrivslen, og den kan medføre, at man får færre hjemsendelser og bortvisninger, og i det hele taget, at konflikter bliver håndteret mere konstruktivt. På baggrund af de her lovende resultater fra udlandet, valgte vi i Albertslund at forsøge at bruge relationsdannende og genoprettende praksis mere systematisk på skoleområdet. Det har vi arbejdet med siden 2017, og vi er langt fra i mål. Men vi kan se, at de af vores skoler, der får brugt metoderne mest effektivt, de har set en stigning i elevtrivslen i den periode, vi har arbejdet med RGP. Så hvordan kan I komme i gang med at arbejde med RGP hos jer? De første redskaber, det effektive sprog, det lille genoprettende møde og cirklerne, kan du meget hurtigt komme i gang med at bruge i din egen praksis. Det at facilitere konferencer, det kræver lidt mere uddannelse og træning. Der er selvfølgelig store fordele ved at kunne arbejde systematisk i det på en måde, hvor alle medarbejdere bliver uddannet i brugen af RGP-metoder, både pædagogiske medarbejdere, ledere og lærere. Men mindre kan også gøre det. Der kan være masser af fordele ved at have et ressourcesteam i en kommune, der kan facilitere konferencer i de svære konfliktsituationer, eller komme ud og hjælpe med at igangsætte brug af cirkler i klassefællesskaber, der er udfordret på deres trivsel. Du kan læse mere om RGP, om metoderne og redskaberne og måder at komme i gang på vores hjemmesider.